Okay. Hvorfor har vi ikke erstattet fossile brændstoffer med vedvarende energi? Forskellige måder. Det meste af den strøm, vi bruger, bliver lavet på store kraftværker, som er fyret med kul. De nye kraftværker kan både lave strøm og varme, hvorimod ældre kraftværker kun kan lave strøm. Udover kul bruger man også naturgas og olie som brændstof. Brændstoffet bliver brugt til at opvarme vand med. Vandet bliver opbevaret i store kedler. Og når vandet det koger, så bliver det til damp, og der opstår et tryk, som får en turbine til at dreje rundt. Når turbinen den drejer, starter den en generator, som laver strøm. Sådan bliver vand til damp og damp til vand. Okay. Når dampen er blevet brugt, bliver den kølet af. Og så bliver den til vand igen, som kan bruges til at lave strøm endnu en gang. Der er 2 måder, man kan afkøle dampen på. Enten så bruger man koldt havvand som kølevand, eller også så bruger man det kolde vand fra fjernvarmerørene. Koralrevene verden over bliver allerede nu påvirket af den globale opvarmning. Det kan man se på f.eks. Australiens Great Barrier Reef, som er en lang række af koralrev langs kysten i Queensland på mere end 2.300 km. Der er over 400 forskellige typer koral. For at polypdyrene skal kunne eksistere, skal de have alger, der lever hjemme. Men klimaændringerne påvirker især de alger. For eksempel hvis havvandets temperatur stiger 1 grad, får det korallerne til at udstøde alger, og det fører til farvetab, som gør, at de bleger. Det sker som regel ved gennemsnitstemperatur på 29,5 grader. Hvis stigningen fortsætter i havtemperaturen og øges med f.eks. 3 grader, sker det, at korallerne simpelthen dør. Stigende havtemperaturer kan også være med til at skabe sygdom i korallerne, og det vil påvirke fiskene og andre havlevende dyr ved rev. Der har jeg en mark, som hvert år bliver brugt til biobrændsel. På den måde, den bliver brugt til biobrændsel, det er, at der bliver sået korn på den her mark, og resterne af kornet, det bliver brændt af som biobrændsel. Biobrændsel, det er blandt andet træ, træfliser, korn, skaller og græs og blade. Og det forurener ikke, hvilket er rigtig godt. Blandt andet bliver det brugt til at opvarme kraftværker med. Og over bag her, der har vi en hel masse træer, som med vilje bliver plantet og hurtigt vokser, hvorefter man fælder dem og stort set udelukkende bruger dem som biobrændsel. Biobrændsel, det er også biogas, som består af 2/3 metan og 1/3 CO2. Det bliver blandt andet brugt til at opvarme gasgeneratorer. Her ser vi det globale energiforbrug, som fortsætter med at stige, men stigningen er aftaget de seneste år. Kun 2 gange har vi set et egentligt fald i energiforbruget. Det var under den anden oliekrise efter shahens fald i Iran i starten af 1980'erne og i forbindelse med finanskrisen i 2008. Den store fordel ved fossile brændstoffer er, at det er nemt at indsamle. En af de største ulemper, det er, at det forurener vores miljø voldsomt. For eksempel når vi brænder store mængder af fossile brændstoffer, så udslipper det en kæmpe mængde CO2. I dag har vi for eksempel erstattet kul med naturgas og vedvarende energi. Men vi har stadig brug for fossile brændstoffer, da det ikke er alle lande, som er lige så udviklet som Danmark.